Vi har 3 ting, vi skal snakke om i dag. Lineære funktioner, omvendt proportionalitet, og ligefrem proportionalitet, og hvad skal jeg sige? Det er det, vi har at snakke om. Er du klar, Christian? Yes, det her det er lineære funktioner, og det skal vi lære lidt om nu. Det her, det er en graf med 2 akser. X-aksen her, og Y-aksen her. Hvad hedder det? Funktionsforskrift. Det er ligningen for stregen i grafen. Eller funktionen, som vi kalder den. Og A gange X plus B, det er den grundlæggende formel for en lineær funktion. Og A, det vil sige, hvor meget den stiger i Y-aksen, hver gang den stiger 1 i X-aksen. Det siger vi ved A gange X. Så har vi plus B, det er startværdien, eller begyndelsesværdien. Det er, hvor den starter henne på Y-aksen. Så i det her tilfælde vil dens B, det vil være 3. Yes. Så har vi noget, der hedder en tabel her, også kaldet et silleben. Det er en nem måde at skrive funktionen af x op på funktionsforskriften. Det er sådan set bare en systematisk måde at have det sat ind i et skema på. Så er der ikke rigtig mere at sige omkring lineære funktioner. Det er sådan set det basiske der. Yes. Okay. Jeg har om omvendt proportionalitet. Og for at lige sådan have styr på det, og for at vide, hvad fanden der sker her, så vil vi gerne starte med at forklare, hvad de forskellige ting de er. X er x-aksen. Y vil vi gerne have y på, så kaldet y-aksen, fordi y og x det hænger bare sammen, så x-aksen og y det er y-aksen. Bruger man i de fleste regnestykker og beskrivelser, bare for at gøre det lettere for os. Og så har vi fx, og fx hedder fx på grund af, at det er x som regel, der definerer, hvad fx det er. Men i det her tilfælde så er det y. Og omvendt proportionalitet, det kan man bruge i den her sammenhæng til, hvis man skal vide, hvor lang tid man skal betale et lån af over. Og her har vi så for eksempel vores lån, som er A, som er vores maksværdi. Og i det her tilfælde så siger vi for eksempel, at vi har 2.000 kroner, som vi gerne vil betale af over nogle dage. Og vores maksværdi vil så være A. Og når man så tager den her streg her, så vil, hvis den bliver betalt med det samme, så vil den ende op på 2.000, som er vores maksværdi. Men nu siger vi, at nu vil vi gerne betale det over 20 dage. Så siger vi lige x, det bliver lige til 20. Og når vi så dividerer det her regnestykke, så finder vi så ud af, at over 20 dage, så skal vi betale 100 kroner hver dag. Men for at få nogle flere tal end bare et tal, så kan man gøre det overskueligt ved så at regne sådan en hyperbel herud, som man kalder det. Og det vil man som regel regne ud på et computerprogram, fordi det tager lang tid at lave det i hånden. Altså sådan virkelig lang tid at lave i hånden. Så det gør man på en computer. Og så kan man så få et overskueligt overblik over, hvor lang tid man skal betale tilbage over, for at finde ud af, hvornår man kan få betalt de 2.000 kroner af. Og det smarte ved det her, det er, at A, som vi har lige her, kan aldrig nogensinde blive 0. Fordi hvis man dividerer noget med noget, så kan man ikke få 0. Medmindre man dividerer det med 0. Og det gør vi ikke. Så A, eller vores resultat, det vil altid havne over 0. Yes. Jeg vil snakke om ligefrem proportionalitet nu. Og det ser vi her. Det er ligefrem proportionalitet. Det er en graf, der starter i 0. Begyndelsesværdi er altid 0 i ligefrem proportionalitet. Og her har vi halveringskoefficienten. Det er A. Det er halveringskoefficienten. Det er hvor meget den hælder eller stiger hver gang x går op med 1. Yes. Der ser vi den samme ligning som over i lineære funktioner herovre. Det er akkurat det samme, stort set. Bortset fra B, det altid er 0. Så den behøves der sådan set ikke at skrives med i ligningen, fordi det er sådan set lige meget. Vi skriver ikke 0, og det er bare 0. Fordi vi don't. Yes. Okay.
ud, streg, ind midt i det hele. Og der kan man så sige, det her, det er en x-akse. Er vi enige? Yes, baby. Joksen, er du klar? Filmer du? Ja. Må jeg bare gerne fortælle? Ja, du starter bare. Okay. Jeg vil gerne lige fortælle noget om omvendt proportionalitet. Mål der. Og det vi gerne vil starte med at fortælle, det er, at man kan fx bruge omvendt proportionalitet, når man skal regne ud, hvor meget man fx